Kør. Protect the furnace at all costs. Aspect of the fox. Spirit Link Totem. Ancestral Guidance. Bombs. Spirit Link Totem. Turn up the heat, boys. We'll sweat them out. Healing Tide Totem. En på Max med os også. Full loop operator. Der er 30 sekunder til at få den ned. Bare gå ind med den, chef. Den næste, der får bomb, bløver ind. Gas operator, er du? Hand of sacrifice. Rallying cry. The fury has broken free! Ancestral guidance. Quick, get it under control! Warlord, we have it under control! Altså, vent med at komme ind og stakke ind til alle bombs og døde og sådan noget, derfor. Amplify magic. Jeg er klar til at nuke skull. Nuke skull nu. Perfekt, dreng. Vi er til næste. Bare alle som kommer over og stack på den her herovre. Okay. No liquid. Vi lige pas på. Der er en rapture derinde. Full nuke på skål. Jeg skal nok tage bare de spells.
Ancestral guidance. Kom ind med den der. Firecall os nu. Interrupts. Life cocoon. Hand of sacrifice. Tide totem. Life skull nu. No, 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 no. Lad nu være med at trække den ud, ikke? Hvad er det med den? Ja, kom videre over til næste. Jeg tjekker, om I har debuff, end I løber. Og firecall og sådan noget. Kom ud med debuffs. Jeg er klar til at burn. Burn nu. Kom ind og stræk igen. Ud. Rallying cry. Så til næste. Firecallers. Bare træk alle lastene hårdere nu. Og så får fuldt af i hele lortet. Kom ud med debuffs. Stunts os. Stunts. Bare hele lortet skal dø herover. Alle lastene skal. Jeg er klar på skold nu. Fuld nu på skold. Alle på deep, eller alle potions her. Der er det ikke bare away, deep shit det hele her. Bare slag elementus. Dræb den der, så firecalleren bagefter. Firecalleren nu. Security guarden bagefter. Jeg har to nye firecallers op, de skal ned. Den der, nok skal. Kom ud med debuff. Kom over på blå, mark. Ikke på bagen, men blå. Og det er kun range, jeg taler til lige nu. Ny firecaller, dræb den. Og blot også der. Husk at komme ud med meld. Der var boss nu. Husk potions og det hele her. Jeg smider grøn mark op på mig, så kan I se, hvor jeg løber hen. Følg efter. Rune Asbæk, Vives, eller Dalka. Kom. Ryk bossen lidt. Kære vej, pas på. Kom. Vælt, chef. Vælt. Bare stille og roligt, folkens. Jeg kan så ikke få så lagt nu. Rykker. Rykker. Ancestral guidance. Lad os få en fox nu. Revival. Løber. Over til lilla. Light cocoon. Det er stående. Rykker nu. Combat Razor kun til tanks nu. Ja. Videre til næste. Ikke følge efter mig nu. Rykker. Kan du tåne back? Og du har ham, super. Og Amplify Liquid.
Lige meget. Oh shit. Gør der ikke noget. Fint. Rykker. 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 Oh, et fucking nice lækker kill. Plate.